De her næste par videoer vil jeg fortælle lidt om parametre og hvordan man kan bruge nogle af de redskaber, hjælperedskaber, der ligger. Vi har fået NT-tool, som er gratis, og jeg vil fortælle lidt om, hvad det kan og hvordan man kan bruge det. Jeg har denne her bygning, som skal ligge ude i Ådalen, og der har jeg lige været inde og tegnet de forskellige rum, lagt de enkelte rum ind, som I kan se her i stueplan og i første sal, og det er bare lagt ind på en gang, og det vil sige, så er det fortløbende for et og så helt op til første sal, hvor vi har 44. Det første, når man har rum at gøre, det er, at man meget tit får lavet nogle rum, som ikke er eksisterende, eller som på en eller anden måde ikke er repræsenteret ved et rum, man ligger og sejler rundt ude i cyberspace her. Det kan man komme op med ved simpelthen at lave en schedule. Så det man gør, det er, at man går ind og laver en new schedule. Og herinde, der vælger I rooms. Og for rum kan man vælge både projektinformation, hvis man vil have noget af det med, men ellers kan man bare vælge almindelig rum. Og nogle af de ting, man gerne vil bruge rummet til, det er selvfølgelig til at nummerere det og navngive det, og måske også bruge arealer. Jeg vil også gerne vide, hvilket level det er på. Nu er det ikke, fordi der er så mange levels her, der er kun to, men jeg starter ud med level, og så number, og så name, og så area på den her måde. Så siger jeg OK til det. Vi har alle numrene, men de er sorteret i en vilkårlig rækkefølge. Jeg tror lige, jeg vil gå ind og sortere lidt, så jeg går ind her og siger, at jeg sorterer efter level, og bagefter efter nummer. Og så adskiller jeg level ved hjælp af en linje. Så ser det sådan her ud, og så kan I se, at det er forløbende nummerering fra 1 til 20, og fra 21 til 44. Den nummerering vil jeg gerne have delt op. For det første vil jeg gerne kunne se, hvilke er bolignummer. Det vil sige, at jeg vil gerne have et bolignummer ind i, og så vil jeg gerne have et rumnummer. Jeg vil også gerne have et level ind, så det fremgår af, sådan så er man kan sige, at level 1 det kommer til at hedde 1 eller 0, og level 2 det kan hedde 2. Så man kan jo så bruge den betegnelse, som vi har herude også. Vi kan selvfølgelig se det her, så det er ikke nødvendigt med level. Men det kunne tage rigtig lang tid at sidde og taste alle de her ind. Det kunne også tage lang tid at sidde og lægge navnene ind her, men nu er de lagt ind i forvejen. Men hvis jeg også vil ændre på navnene og gerne vil have lagt ind, lidt anderledes, jamen så er det nemmeste måske at rette i et Excel-ark. Og det vil jeg vise, hvordan vi kan hive ud til et Excel-ark, altså selve de her data. Op under NT-tools, der er der noget, der hedder Excel-tool. Og herinde, der kan man gå ind og eksportere link. Man trykker på denne her. Og så sletter jeg lige den, der ligger i forvejen. Og så går jeg ind og siger new. Og det kalder jeg rooms, og kan eventuelt give en nærmere beskrivelse af det. Det gider jeg ikke. Så går jeg ind og vælger kategorier, og der går jeg ned og vælger room. Og siger add. Og når jeg har valgt room, så kan jeg gå ind og vælge de parametre, der hører til rum. Det første, jeg vil have, det er level, der ligger under constraints. Og så vil jeg gerne have identity data, der vil jeg gerne have mit nummer og så navn. Man kan også tage andre med her. Så det ser sådan set fornuftigt nok ud, så options. Jeg ønsker at se dem her units. Hvis man har units med, så kan man få dem med over. Det ønsker jeg ikke. Faser fra eksisterende til new construction. Hvis man har flere faser, kan man også sortere på det. Finish. Open after save, så den gemmer jeg. Gemmer den som rom, den der kan lige slettes. Ja. Lige husk, hvor jeg gemmer den hen. Sådan her. Maximere felterne, det kan man gøre ved at markere, og så dobbeltklik. Og her der har jeg så alle mine rum, markerer det på den måde, som jeg gør her, går op under
data, og så vælger jeg filter. Og så vil jeg gerne have sorteret efter nummer, hvad jeg skulle lave det her om til tal. Det skal konverteres til tal. Burde jeg kunne gøre her. Sådan her. Så burde jeg kunne sortere. Sådan der. Så nu har jeg fået sorteret tallene, så det ligger på den her måde. Og det vil sige, at det ligger i den rækkefølge, jeg gerne. Også sådan, så jeg nogenlunde har en idé om, hvad det er, jeg har med at gøre. Det første, hvis jeg kigger på tegningen. Kigger på tegningen her, så vil jeg gerne have nummereret sådan, så at jeg har mit level. Det vil sige 0,1. Så vil jeg gerne have, at det her, det er bolig 1, 2, 3 og 4. Det vil sige 01 punktum 1 punktum 1. Det vil sige 01, det er min level, 1 det er bolig 1, og så er det rum nummer 1. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 rum i hver. Det vil sige, at denne her skal jeg tælle de første 5. Sådan der. Så skal den der tage 2. Og 1. Så er jeg fat her. Sådan der. Så er det de første 6. Og så de sidste. Tæller videre derfra. Så nu har jeg fået nummereret alle rummene her. Så gemmer jeg filen. Og I kan vælge et hvilket som helst nummersystem, som I vil have. Og så gemmer jeg filen her. Lukker den ned. Går ind i Revit, går ind under Excel Tools, siger Import, vælger den fil her, siger Open, siger Accept All, og siger ja. Den måde her at sortere på at bruge Excel, det kan jo selvfølgelig bruges til mange andre ting end lige det her. Typisk vil det jo være tegningsnummer. Så hvis man opretter sheets herinde, så er det jo ikke sikkert, at de lige skal have de numre, der er hernede, så kan det være en lille smule nemmere at trække sine sheets ud i Excel. Og det foregår lidt på samme måde. Så her går jeg op og siger Excel Link Export. Så laver jeg New. Den kalder jeg så Sheets. Så går jeg ind under kategorier, og så vælger jeg Sheets. Og herinde under, der kan jeg så vælge, hvem der har tegnet. Drawn by. Sheet name. Sheet number. Version. Scale. Det er OK. Se options. Så kan man få den til kun at vise de ting, der bliver brugt. Men prøv lige at sige open efter. Så jeg lige får åbnet den. Den ser sådan her ud. Så markerer alt det her. Dobbeltklikker. Sådan her. Og hvis man skal sortere, så er det en god idé at markere det hele. Sådan her. Og så går op under data. Siger filter. Så vi kan sortere, hvis vi ønsker at sortere. Det ændrer vi bare på denne her måde, og så kan jeg se, hvis det for eksempel er mig, der har lavet dem alle sammen. Der er et, der hedder projekt. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Det er måske noget, der skal slettes. Så er der et, der ikke har navn her, eller det er der en del af, der ikke har. Og så er der nogen, der har navne, nummer. Man kan jo eventuelt sortere. Hvis man ikke kan huske, hvad de her enkelte koder er til, jamen så kan man tjekke op med det dokument, jeg har herude. Så går ind og se den første kode, jeg bruger, det er A5. Det er, fordi det er et forprojekt. Det kommer herover. Den næste kode, jeg bruger, det er B21. Forskning og uddannelse. Det er en, man eventuelt kan bruge eller undlade. Så er der K1. Og K1, det er fordi, det er en arkitektfil.
arkitektur, så er der EST. EST, det står for stue eller terræn. Og det er ikke rigtigt, kan I se her. Den der, der står første sal, så allerede her, der kan jeg se, at jeg har lavet en fejl, eller jeg bare kopieret. Så første sal, det er E1. Så den kan jeg rette her. E1. Og dem der, de har ikke fået nogen navn. Hvis det er mig, der har lavet dem, så kan jeg kopiere ned sådan her. Og hvis der er flere på, så kan I sortere efter, hvem der har lavet det. Hvis der ikke er nogen, der har kontrolleret dem her, det er der ikke anden mig, så kan man bare sætte en streg. Og det samme er herovre, så jeg kan sige Ctrl-C, Ctrl-V. Og alle sammen er A3. Måske. Kan jeg jo ikke vide. Men så vil jeg kunne sætte det sådan her, og det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Den der er nok en fejl, jeg har fået den med. Fordi skalaen, den er afhængig af det sheet, jeg sætter ind, så den skal jeg helst ikke pille ved. Så lad mig være med det. Den version, vi er med, kan man taste ind her. Når man har fået rettet og skrevet, hvad det nu vedrører, det her, det kan være en rumplan, rumoversigt, og det er første sal. Og så skal denne her selvfølgelig ændres til E1. En ventilationsoversigt. Den kommer senere. Og nu har jeg ikke flere, og de her numre må I endelig ikke ændre på. Når man har rettet det til, og datoen. Sådan der, så bliver den gemt. Kan jeg så lukke den ned, hopper ind i Revit. Lukker den der. Siger nej til at opdatere noget som helst. Så skulle jeg nødvendig have overskrevet min fil derude. Så siger jeg import. Sheets. Og der kan man se, hvad jeg har ændret. Det er blevet markeret med rødt. Accepterer det hele. Ja. Sådan her. Så bliver det ændret. Og hvis jeg går ned og laver, jeg kigger i en sheetlist. Jeg håber, det giver lidt en idé om, hvordan man kan bruge Excel til at rette nogle af de her ting til.